sjov. Og der var på et tidspunkt, hvor en falk, den var lige ved at ramme min lille søsters hoved. Altså, så var det min storebror, han gik hen til koen. Og så var det, at koen var ved at løbe efter ham. Det var lidt farligt, men også lidt sjovt. Legepladsen, den er helt vildt sjov. Det er ret sjovt at se, de går i sådan noget underligt tøj fra gamle dage. Jeg har set en ko, og den var rigtig sød. Jeg kunne ikke rigtig sige, om det er sjovt eller ikke sjovt, fordi at det hele var bare sjovt. 5, helt klart.